Behesslek. The first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night. So deep, Noel, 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 Noel. Vi har taget det varme tøj på her i eftermiddag, og så er vi simpelthen oppe at handle. Vi har taget hende her, prinsessen, med, som synes, det er meget koldt, så vi fyldt op med gode ting. Og så er vi lige stoppet på legepladsen her i det smukkeste, smukkeste solskin. Nej, den er også høj. Hvor er I seje. Ej. Og prøv lige at se, hvor flot solen er. Ja, jeg prøvede at fortælle, at man godt kunne kælke på numsen, men det kan godt være, at det ikke var så godt. Prøv igen. Prøv at kælke igen på numsen. En rusje. Prøv at se, om så I kan. Det er ikke sikkert. Ja, det er ikke så godt. Det sker ikke så meget. Men det er det hyggelige, vi har selvfølgelig legepladsen helt for os selv. Ellers var vi ikke gået herind. Gider ikke. Kan du godt bære mig lidt? Nej, det kan jeg ikke. Du er meget stor og tung. Hvor mange år er det, du er? 400 år. 40 år? Nej, jeg skal bruge 14 år. Prøv ad, eller så prøv at rushe i stedet for. Pas på, Haley. For det... Den er svær, ja. Hvor du har gået, Haley. Pas på, Haley. Pas på. Pas på, Haley. Så hun ikke lander oven på dig. Kan du ikke uden mig? Hvem vil have slik? Der er en slikskål til hver. Og så kan vi sidde og se film. Er I med på den? Ja. Inden vi skal op og sove. Skal du også have slik? Hva? Skal du også have slik? Åh, det går vist ikke, hva? Mormor, er en god dag. Er det en god dag? Ja. Kan du gå med den? Ja. Der kan man ikke få slik. Og jeg har sørme også en skål. Mums, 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 mums. På det vinterslik. Og lidt påskeslik. Og lidt midt imellem. Mums! Nå. Så har dame 1, 2 og 3 været i bad. Klokken er kun 6. Vi har spist aftensmad og været i bad. Vi har ikke børstet tænder endnu. Det gør vi bagefter, ikke? Vi får ikke normalt fredagsslik, men vi får slik, når vi synes det. Og i dag var det i dag. Vi var jo gået op og handle ind her i eftermiddag, så vi har gået en god lang tur. Og der kan vi lidt slik op i det. Så det får vi lov til at få nu, ikke os? Men hvorfor kan du også skumpe? Fordi jeg vidste, du blev glad. Er det ikke rigtigt? Jeg så ikke, du købte skumpe. Nej, jeg skjulte det også.
Og nu er vi sidder og ser Befri Willy, fordi vi kom til at snakke om, jeg kan ikke huske hvorfor, det var Haley sagde noget, men hun sagde, der gik en spækhugger et eller andet sted, mens vi gik tur, hvor jeg sagde, det er altså ikke noget, der går midt på legepladsen. Det er en val. Så nu ser vi den om spækhuggeren Befri Willy, ikke? Og så skal de tidligt i seng.